Velkommen til den her video, og i dag så skal jeg vise jer min Lego-bog, som min far har købt til mig, og ja, i dag så er det ham, der filmer i stedet for mig. Det plejer jeg ellers at gøre. Er det den der? Ja, se, den her minifigur, det er heroppe fra. Og den er fra 79. 74. Nej, 74. Det er den. Det var den der. Og så har vi også... Se, det her det er det samme hoved som her. Kan I se? Skriv lige nede i kommentarfeltet, hvis I kan. NBA-player. Og så har vi jo hende her. Lige her. Den er 78. Ja. Og hvis vi bladrer lidt længere frem. Se, så har vi den her fra den samme serie. Og så har vi nemlig også kokken her. Fra 79. Ja, fra 79. Og så har vi nemlig også et eller andet sted. Og ja, postbudet. Og ikke noget postbud er. Nå, her. Vi mangler bare lige nogle ting, og den er også lidt udlagt. Og min far har nemlig fundet det her i en genbrugsbutik i dag. Den burde ellers være her et eller andet sted. Har vi sprunget nogle sider over, eller hvad har vi? Jeg synes